Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til episode 8 af min Wolfsburg karrieremode. I ser altså alle sammen ud til at nyde den her serie så meget, og altså virkelig, det giver mig bare lyst til at lave endnu flere episoder, så yes, here we go again. Altså, vi skal altså i gang med noget Champions League igen mod selveste klub Brygge her. Vi kan se, at vi stiller op i en således holdopstilling. Vi har godt nok Guilavogui, Schäfer og Klose der på defensiv midtbane og nede i forsvaret, men ellers så ser vores holdopstilling altså så stærk ud, som den overhovedet kan være faktisk. Så ja, det er altså klub Brygge, der starter godt ud her. De spiller den altså ude på kanten. Her, deres kanten, han spiller, eller han dribler rigtig godt ind i banen her, sætter faktisk en hel masse hårdspillere af, og så disker vores målmand Benagli altså op med en fantastisk redning, og så bliver der altså dømt offside på posten der. Så rigtig fin redning, han får lavet der. Så er der altså Former, der dribler her, spiller den videre her igen. Rigtig, rigtig godt træk, han tager der. Kommer hen, kan lave et indlæg, men vil altså spille den tilbage i stedet for igen. Former, der får bolden, spiller den videre til Vanaken, der skyder ud fra. Og igen er det altså bare Benagli, der laver en fantastisk redning. Og vi holder altså stadig rent på, vi kan lige se den langsom gengivelse der. Rigtig, rigtig godt taget af ham der. Så bliver det altså halvleg, og vi skal altså lave en udskiftning her. Vi skifter altså Rouchi ud og sætter Poulsen i stedet for. Vi har brug for lidt noget andet her, og igen, vi sætter altså også Rodriguez ind på højre midt i stedet for Williams der. Så bliver det anden halvleg, der er spillet godt en time. Klub Brygge, de fortsætter altså presset. Her, vi er lige ved at få bolden med os her. Desværre får vi den altså ikke helt ordentligt med, og så kan Klub Brygge altså køre overtalsangreb her. Og så står den altså 1-0 til dem. Rigtig, rigtig, rigtig uheldigt. Og det er altså utrolig ringe forsvarsspillere også her. Vi kan se en langsom gengivelse. De er altså 3 mod 1 her. Det er altså Schäfer, der skal dække op for 2 mand der. Det kan jo overhovedet ikke gøre. Og så, ja, så scorer de selvfølgelig sikkert til 1-0 der. Men vi giver ikke op. Det er altså Florenzi, der løber ud på kanten her. Dribler ind i banen her. Får tilkæmpet sig et hjørnespark her. Som Schüle skal ud og tage. Spiller den kort til Kruse, der ligger den derinde over, og Kruse der, det er faktisk utroligt, han ikke får med ud af den, fordi målmanden er altså helt væk. Kruse skal så bare hætte den ind på mål, det gør han altså ikke. Og så slutter kampen altså 1-0 til Klub Brygge, som vi kan se her. Rigtig, rigtig ærgerligt, og det er jo sådan en kamp her, vi altså helst skal have 3 point ud af. Og det får vi altså bare ikke her. Så det er altså ikke godt nok, det er noget, vi må selvfølgelig prøve at gå noget mere ved, men sådan en kamp her, den skal altså vinde, specielt hvis vi har ambitioner om at komme videre til playoff-kampen i Champions League. Så skal vi altså i gang med Bundesligaen igen, hvor vi altså ligger på en del førsteplads her med Borussia Mönchengladbach. Vi skal spille mod Werder Bremen, og vi stiller altså igen bare med stærkeste holdopstilling, vi kan se her. Kaiser har vi igen op foran der sammen med Poulsen. Og det skulle vise sig at blive en rigtig, rigtig, rigtig spændende kamp det her. Altså, os der starter ud med en chance her, det er Josef Poulsen, der spiller den der videre til Buffal. Kommer godt ind i banen der, dribler uden om forsvarsspilleren. Og skuddet bliver altså lige rettet af, så den går ud til hjørnespark. Det hjørnespark, det skal vi altså have Schürrle til at komme ud og tage her. Som I kan se lige her. Eller her. Yes. Schürrle, der skal tage det hjørnespark her. Skyder den der ind over, og der har vi altså Danse til at hætte til den, men desværre går den altså lige ind i hænderne på målmanden, og vi får altså ikke mere ud af den chance. Så er der altså Werder Bremen, der går ind og angriber her. Vi kan se, at vi får altså lige at få dem taklet her. Vi får altså ikke taklet bolden helt. Så er der altså Jung, der er ude at takle. Får heller ikke fat i bolden der. Og så igen er det altså bare vores målmand, der disker op med en fantastisk redning. Og han redder virkelig vores røv gang på gang her i Benagli. Og de får altså også et andet skud her på mål. Werder Bremen, men heldigvis for os, går den altså lige forbi målet. Så er det altså vores tur til at komme op med et angreb her. Det er Keita, der løber. Spiller den videre til Buffal der. Der dribler ind i banen der. Sætter to forsvarsspillere af der, vi kan se. Kommer udenom der. Skyder med venstre ben. Men det er altså bare en alt for svag afslutning der. Desværre. Og vi får altså ikke mere ud af den chance. Så er vi altså i gang med anden halvleg her. Det er Werder Bremen. Der har et frispark her. Kommer godt udenom der. Kommer ind på skudhold. Og hvad skal jeg sige? Benagli, han er altså holder 0 gang, altså holder bolden ud af mål gang på gang, og han holder altså stadig 0 her. Uden ham kunne den sagtens, kunne Werder Bremen sagtens have været foran. Så ja, Werder Bremen, de fortsætter presset igen her, og hvad skal jeg sige? Altså pøvs jeg at sige mere. Fuldstændig fantastisk redning igen, Benagli. Og her igen er vi altså i det 84. minut, og der går han altså godt nok ud, Benagli, og laver en kæmpe brøler der.
Han giver altså et straffespark væk til Werder Bremen. Jeg må godt nok sige, jeg synes det var lidt lidt skidt givet ud. Det er så meget kunne vi jo ikke gøre ved det. Han går jo bare ud i bolden for at prøve at blokere skuddet altså. Men straffespark bliver dømt, og Benaglio får altså et gult kort der. Skuddet kan vi desværre ikke gøre noget ved. Og så scorer Werder Bremen altså til 1-0. Rigtig, rigtig uheldigt, når man tænker på, hvor godt Benaglio har stået hele kampen, og så skal han altså give det her straffespark væk. Hvor Werder Bremen så kommer foran 1-0. Så det så altså sort ud for os igen. Ligner det altså, at vi skal til at tabe vores anden kamp i træk på hjemmebane her. Men vores unge talent Williams her, der faktisk har spillet rigtig, rigtig, rigtig dårligt for os. Indtil videre. Han vil altså ind og ændre på det. Og der bliver han altså taklet ind i feltet her, og vi får selv et straffespark her. Williams, der skaffer det, vi kan se det i en langsom gengivelse her også. Det er altså rigtig dømt af dommeren. Sparker ham lige i hælen der, og så falder han altså om. Williams, der som sagt ikke har fået den bedste start på, på karrieren i klubben her. Han skal altså have lov til at tage straffesparket selv, og det eksekverer han altså perfekt der. Sætter den ind og udligner til 1-1, og han får så scoret det første mål i Wolfsburg-trøjen. Vi sætter den altså lige langsom gengivelse her. Fantastisk køligt sparket ind, sidder som den skal, og det er altså dejligt at se, at han er kommet i gang også. Mere sker der altså ikke i kampen. Den bliver altså 1-1, og vi får endnu et point i Bundesligaen her. Så det er et fint point, vi får skaffet her. Ser selvfølgelig Werder Bremen bare en svær modstander, og vi kunne også se, at altså, de kunne sagtens have vundet den her kamp her. Fordi hvis det ikke var for Blinaklev, så havde de måske vundet 4-5-1 altså. Vi kan se, at der blev zoomet ind på Williams der, og det var altså rigtig fint at se, at han også er kommet i gang nu. Lad os håbe, det giver ham et lille selvtillidsboost. Så ja. Så skal vi altså i gang med tredje og sidste kamp i den episode her. Vi skal altså møde Darmstadt her, yes. Og vi kan altså se, at vi stiller op igen med en rigtig, rigtig fin, faktisk bare stærkeste holdopstilling. Udover Klose og Schäfer selvfølgelig igen. Lad vi spille ned i forsvaret der. Og det er altså Darmstadt, der starter godt ud her. Får altså tilkæmpet sig straffespark der, og altså, hvad skal jeg sige? Jeg synes godt nok, det var rigtig, rigtig, rigtig dårligt dømt, vi kan se her. Altså, ja, han går under og skubber til ham, men han takler jo bolden. Altså, går under faktisk blokerer skuddet og indlægget, hvad end det var. Så lidt heldigt, de får et straffespark der. Men sådan er det desværre. Vi slipper heldigvis for noget kort. Og så er det altså Stro Engel, der skal tage det spark der. Og han sparker altså langt over mål. Og det kan man altså sige, det er retfærdighed, når det er bedst. Der var ikke noget straffespark der til at starte med. Og så skyder han altså også over. Så det er som sagt retfærdigt. Og igen, Benaglio. Fantastisk redning. Hvad kan jeg sige mere altså? Redder os gang på gang. Og igen, selv mod Darmstadt her. Det skal han altså op med en fantastisk redning. Så er det altså vores tur til at komme op og lave et angreb her. Her er det Kruse, der dribler godt ind i banen her. Og så er det altså også igen, ligesom i sidste kamp, den der får et straffespark først. Og så er det altså også bagefter, der går op og får et straffespark her. Det er altså Kruse, der bliver væltet en kul ind i feltet. Vi kan se, det er altså korrekt dømt. Kommer faktisk uden at forsvare den der, men han bliver lige taklet der. Det er hvad man kalder et professionelt straffespark der. Og de slipper endda for kort, det må jeg godt nok sige. Men ja, nevertheless, Kruse iskold sparker den der ind til 1-0 til os. Laver bare den klassiske Panenka. Og målmanden bliver fuldstændig snydt, og vi kan se vores fans på stadion er der altså for at støtte os. Og de er glade, så det er jo fantastisk at se. Så går vi ind i anden halvleg efter 70 minutter her. Det er altså Luis Gustavo, der laver en rigtig fin tackling her. Bryder spillet fuldstændig, sender den der videre til Kruse i dybden. Kruse dribler fuldstændig forbi forsvarsspilleren der. Og altså en mod en målmand og sparker den der ind til 2-0 til os. Og går altså ud til vores fans der jubler, som I kan se. Rigtig, rigtig fantastisk oplæg, som I kan se i langsom gengivelse her. Er Luis Gustavo, vi går ind og laver en rigtig fin tackling. Og så ligger den altså i dybden perfekt til Kruse, der laver nogle rigtig gode lækkerier. Sætter forsvarsspillerne af der og sparker den altså køligt ind med det kolde højre ben der. Så den står altså 2-0 til os her, og kampen var mere eller mindre lukket. Darmstadt, de skal selvfølgelig kæmpe for deres ære, og her kommer de faktisk rigtig, rigtig tæt på at reducere. En rigtig fin chip, han får lavet deres angriber, men den går heldigvis for os lige forbi målet. Vi skulle selvfølgelig også have en ekstra chance. Her er det altså Draxler, der laver nogle fantastiske ting, sender den videre til Williams der. Og Williams, der som sagt er kommet i hoppet, vi kan se, kommer så lidt bedre ind i kampen her, sætter faktisk hele forsvarsspillerne af. Desværre er det bare ikke en god nok afslutning.
Så ja, vi kan se deres målmand holde på bolden her. Selvfølgelig ærgerligt, at Williams ikke får scoret, men sådan er det. Kampen minder altså 2-0, og Kruse med to fantastiske kasser. Eller, det ved jeg ikke, hvad man kan sige. Men i hvert fald fantastisk gang med Kruse, som vi kan se. To kasser foran altså scoret, og Benaglio er der altså også zoomet ind på her. Altså, det er bare tredje kamp i træk. Jeg ved ikke, er det 10 redninger, han er oppe på i tre kampe nu eller sådan noget? Altså, det er fuldstændig vanvittigt. Og igen i dag, på en måde redder han lidt vores røv. Selvom vi havde godt at være styr på dem, så var der altså nogle redninger, han lige kom med. Der var rigtig, rigtig godt lavet. Så, yes. Det var, ja. Det var sådan set det for den episode her. Så er der ikke rigtig andet at sige end, at tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.